Det kommer jeg ordet, ikke derovre. Kom over og samarbejde med os. Jeg møder fantastisk mange frivillige rundt omkring. Man bliver ydmyg, glad, stolt og 100 mennesker en lørdag eftermiddag drøner rundt i hele kommunen og hænger plakater op. At I møder op her i dag. Og det der er virkeligheden, og det skal du også vide, Lars, det er, at mens vi så står og taler her, så er vi faktisk til stede også på arrangementer tre forskellige steder rundt i kommunen. Og derfor er det selvfølgelig ikke alle frivillige, der er samlet her. Så en kæmpe dedikeret indsats, og det er vi meget, meget taknemmelige for. Det vil vi nyde, trække lidt luft ind, så vi også kan holde til de sidste 9-10 dages valgkamp. Og hvordan gør man det bedre med en ægte venstre is? Og derfor har vi inviteret dig, Lars, på venstre is. Og prøv lige at se, hvad den her, det er lige den her. Man kan lige have sagt sige tak til alle her i Ringkøbing, men jo i hele kommunen. Er der kun person med? Der burde være sådan en indbygget mikrofon. Men det er jo ikke bare her, men over hele landet. Jeg deler fuldstændig det, du siger. Jeg kommer jo lidt rundt i dag. Jeg har været i Kolding og i Jusminde og og tilbage i Kolding, og nu Ringkøbing, og så skal jeg til Oslo, og så skal jeg til Aarhus. Og alle steder, hvor man kommer frem, der bliver vores kampagne jo båret af ildsjæle. For vi er jo ikke sådan et kampagneapparat, altså vi er jo en folkelig bevægelse, og det er rigtig rart at opleve. Det er rart at opleve entusiasme og ildhu, fordi valgkampen er lang. Det snakkede vi også om den anden dag, da jeg var her. Det er fordi, jeg godt kunne lide valgkampen, så synes jeg simpelthen, at I skal godt få noget mere af det. Og også fordi, jeg tror på, at vi har brug for en lang valgkamp til at forklare danskerne, at det er nok klogere at holde sig til det, man har, frem for at eksperimentere. Jeg startede jo valgkampen med at åbne lille dør på Klint. Den fik jeg så i hovedet igen. Og det er jo klart et signal om, at hende, der vil have mit job, hun har en ambition om at reagere, om at reagere på de røde stemmer. Socialdemokratiet har jo allerede selv med ud, at skatterne skal stige med 5 milliarder. Og det er jo før, hun er begyndt at lytte til Enhedslisten og SF og Alternativet. Så det bliver dyrt for Danmark, hvis der kommer en ny regering. På alle måder dyrt for Danmark. Det bliver dyrt for de virksomheder, der egentlig skulle skabe arbejdspladserne. De får svært ved at generationsskifte. Det bliver dyrt for de danske lønmodtagere. For eksempel de 277.000 danskere, der ikke betaler topskat, men som har en arbejdsgiver at betale mobiltelefon og som får en skattestigning. Det risikerer også at blive dyrt i den forstand, at udlændingepolitikken, som er stram, men også fair, hvor vi har fået tallet bragt ned og flere i arbejde, at det bliver flyttet op. Så det vil jeg gerne advare meget imod. Venstre er et parti, der godt ved, at forudsætningen for velfærd, og vi har givet velfærdsløfte, det er, at der er velstand. Altså pengene skal tjenes, før de kan bruges. Og det ved I også godt herude vestpå. Og det er jo i virkeligheden det, der bliver sat spørgsmålstegn ved hos dem, der siger, at man bare kan beskatte sig til mere velfærd. Det kan man ikke. Der skal være vækst, der skaber velstand, der skaber velfærd, og det er det, vi står for. Så er jeg glad for at være tilbage her i valgkampen. Da jeg var sidst i valgkampen, der tog jeg et symbolsk spadestik nede ved Søndervig, fordi der gik vi jo til valg på, at kommunerne skulle have nogle flere frihedsgrader. Der skulle være mulighed for at planlægge noget mere. Der skulle være mulighed for også at udvikle projekter i kystlige områder. Det har været en kamp, men den har vi jo kæmpet hjem.
fået en mere liberal planlov og haft en del armlægning med partierne på Christiansborg, men lykkedes jo med at få hele det her plangrundlag på plads, sådan at Søndervig feriecenter nu rent faktisk kan drives. Og det er bare et lille jordnær eksempel på den her del af landet på, at de løfter, vi går og giver i Venstre, dem har vi tradition for at holde. Og min mor har altid lært mig, at man skal holde, hvad man lover, men så skal man heller ikke love mere, man kan holde. Og det gør vi heller ikke. Vi lover et velfærdsløfte, som ikke er vildt, men som betyder, at vi stille og roligt i takt med, at der bliver flere børn og flere ældre, kan udbygge det velfærdssamfund, vi alle sammen holder af. Vi bruger ikke alle pengene. Der er stadig penge i overskud. Vi lover heller ikke, at vi ikke vil sætte skatterne ned. Det gør vi ikke. Så det kunne vi godt finde på. Men så skal det være den glædelige overraskelse. Og så skal det være der, hvor det betyder noget. Nemlig i forhold til vores virksomheder og iværksættere, så vi får skabt flere arbejdspladser, mere vækst, mere velstand. Og i forhold til dem, der ligger på kanten af arbejdsmarkedet, noget af det, jeg glæder mig allermest over, der er sket i den her valgperiode, det er, at i tusindvis af danskere har forladt kontanthjælp og er kommet op og stået på egen ben, er i uddannelse eller på arbejde. Der er 40.000 børn, som havde forældre, der er på kontanthjælp, som ikke længere har forældre, der er på kontanthjælp. Og det er altså noget, der betyder noget. Og det er derfor, vi skal fortsætte den her politik, som ikke er en stilstandspolitik, men som er en fremgangspolitik med vækst og velstand, som fortsætter. Alt det sagt, så er jeg jo enig med Kennedy, at man skal også holde pause en gang med dem. Så det vil jeg så også gøre nu, og så nyde en is, og så ønsker alle sammen fortsat god valgkamp. Og så husk lige i morgen også, hvad er jo det?